Hej, kendt på bekendt med Tangent Spectrum Square. Den her Bluetooth højttaler, som har en rigtig god lyd, specielt til sådan noget som et køkken eller mindre rum, sådan noget, den går helt ned i det, der hedder 50 Hz. Det er, du har sådan noget substans i lyden. Den har en rigtig flot klarhed ved at have 2-3 kvart tommens domer. Alt det der, det er jo super teknisk, men det skal vi nok komme tilbage til. Det, jeg synes, der er vildt spændende med den her højttaler, det er jo skandinavisk design. Den er lavet af Tangent, som er et dansk firma. Så derfor så er designet gjort super dejligt simpelt og en lille smule retro, hvor det virkelig passer ind rigtig mange steder. Så derfor har man også lavet en masse forskellige stoframmer, som du kan ekstra købe til højttaleren, hvis det passer bedre ind med dit interiørdesign. Du får den med en sort og en grå stoframme. Det kommer simpelthen med højttaleren. Så er den designet målmæssigt, sådan at den passer præcis ind i en Kallax-reol fra IKEA eller en Expedit. Ikke sikker på, hvordan man udtaler det. Det er ikke lige et system, jeg har selv set før, men det kan være, at du ikke kan genkende det til. Så passer den altså også derinde i. Så den er 33 gange 33 cm hen over fronten, og så er den så 20 cm i dybden, at den stikker ind. Men tilbage til det elskede tekniske, som jeg er vild med. Det er, at den har 2 4 tommer indbygget, altså 2 bas-mellemtoner og så 2 trekvartstommers silkediskanter. Så en rigtig, rigtig fin klarhed, samtidig med, at man virkelig har, brugt det her DSP, altså Digital Signal Processing, til at give den en masse fylde i bunden, sådan at den lyder af noget substans. Og der spiller den altså ned til de der 50 Hz, så det vil sige, at du får egentlig noget, som der virkelig minder sådan lidt om et stereoanlæg faktisk, ikke? Og det den også kan, det er, at Bluetooth-forbindelsen har det, der hedder TWS, så kører du 2 af de her, så er du faktisk i stand til at så koble dem sammen, så når den ene optræder som left, og den anden som right via Bluetooth, så du fra én telefon kan høre et stykke musik i stereo. Det er lige umiddelbart, hvad jeg vil sige omkring Tangent Spectrum Square. Ha' det kæmpe bekendt. Kan I det rigtig sjovt med projekterne? Hej hej.
Oh no!